Klokken den er 6:20, og i dag skal jeg til træning. Skal jeg faktisk her om 40 minutter, men jeg tænkte, at jeg vil tage jer med på 2 dage i mit liv. Tilbage fra træning, og jeg tænkte, at jeg vil lave noget morgenmad. Jeg har egentlig ikke så meget forskellige morgenmad lige nu, fordi jeg venter på en pakke fra noget, der hedder Koro, som kommer i dag, som jeg glæder mig så meget til, fordi der er så mange lækre sådan morgenmadsprodukter og sådan bare mega mange lækre ting, så jeg håber, at den kommer i dag. Men jeg tænker enten at lave noget skyr med noget granola, eller også noget havregrød. Vi ser lige. Og så skal jeg også have en kaffe selvfølgelig, fordi I'm tired today, så jeg skal have en masse kaffe. Så vil jeg også bare lige sige, at det faktisk er virkelig lang tid siden, at jeg har trænet. Sidst jeg har haft en lille pause på sådan, du ved ikke, 2 uger eller sådan noget. Jeg har seriøst en hel skuffe herovre til alle mine krydderier. Så jeg tager lige noget cinnamon powder. Så putter jeg også lige en lille smule chiafrø på. Okay, så jeg tager lige med herhen i hjørnet, for jeg tænker, jeg lige vil vise jer, hvordan jeg laver min kaffe. Så jeg tager min dobbelt espresso shot. Så har jeg lige puttet lidt is i mit glas. Og så hælder jeg min mælk over. Jeg bruger egentlig bare minimælk. Ja, du hælder egentlig bare til så meget du vil have. Og så hælder du egentlig bare kaffen over. Og så kan man jo altid add lidt mere mælk, hvis det skal være. Så, det var det. Jeg vil egentlig bare lige sidde her lidt og drikke min iskaffe og spise min morgenmad, mens jeg lige laver lidt arbejde på min computer. Senere i dag har jeg faktisk et møde med min agent. Jeg skal lige finde ud af, om jeg tager ind på kontoret, eller om vi tager det online. Nu sidder jeg egentlig bare lige her og drikker min kaffe færdig og redigerer noget af det, som jeg har filmet indtil videre i dag. Og så har jeg lige taget en høfeberpille, fordi jeg har simpelthen så meget høfeber, og mine øjne klør sindssygt meget. Det er bare vildt irriterende. Ja, og min agent har lige skrevet, at vores møde i dag bliver online, så det passer mig egentlig helt perfekt. Det jeg faktisk tænker, at jeg skal ordne en masse ting herhjemme i dag. Jeg skal lige have vasket noget tøj, jeg skal også lige have ordnet noget i køkkenet og sådan. Det er bare perfekt, også fordi jeg tror også, at mine pakker bliver leveret herhjem til, så jeg vil faktisk gerne lige være hjemme, til når de kommer. Og så senere i aften, der kommer min fætter og spiser. Ham ses jeg ret meget med, så det bliver også mega hyggeligt. Så ja, det var bare lige mit update for nu. Super godt. Og imens jeg havde det møde, så kom der faktisk de 2 pakker ind ad døren. Og som jeg sagde tidligere, så er den sgu kommet. En Koro-pakke. Jeg skal lige åbne, fordi I skal se, hvad der er i. Okay, det første der er her, er en kæmpe stor mango-puré, som jeg tænkte ville være mega lækkert til chiagrød. Så har jeg fået 1 kilo crunchy granola, 1 kilo mørk chokolade i sådan nogle knapper. Så har jeg fået 1 kilo nødder, min kæreste som elsker, så hun har nødder, som er lidt røde i smagen. Så har jeg fået 1 helt kilo dadler i sådan stykker, hvilket jeg også tænker er perfekt til hendes morgenmad. Og til sidst 1 kilo chiafrø, hvilket er også så godt. Og så var der sådan en lille sådan energy ball, som er med kokos og hindbær, som er sådan en dadel
ting. Det lugter lidt af en finstang. Det smager altså lidt af en finstang. Der er noget inde i. Det er jeg ikke så vild med. Ja, nej. Jeg fik et bad og fandt mig et outfit, og nu vil jeg lige føntørre mit hår. Men jeg tænkte lige først, at jeg lige vil vise jer 2 produkter, som jeg virkelig har været vild med, inden jeg føntørrer mit hår. Og den første er denne her Gisou, sådan honey milk. Og I skal lige høre lyden, når man tager den i håret. Den er så lækker. Er I klar? Den kommer ud i sådan... jeg kan ikke forklare det, det er bare så lækkert. Og en styling milk også fra Gisou. Som I måske kan forestille jer, så tager det meget lang tid at føntørre mit hår. Især det herinde bagved, så nu har jeg bare lige føntørret det forreste. Og så tænker jeg lige, at jeg vil vise jer min yndlingsparfume, fordi den er så god. Den dufter så dejligt. Den er sådan lidt agurkeagtig, synes jeg. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal forklare det. Okay, lad os organisere de her kokoprodukter. Så jeg starter lige med at putte chokoladechipsene heri. Til de næste par dage. Jeg har desværre ikke sådan en sød sådan glascontainer, så jeg bliver nødt til at lave det i den her sådan plastikbøtte, men det går nok. Nu har vi i hvert fald nok chia til lang tid. Sådan som jeg laver min chia er, at jeg vil putte 4 spiseskege i den her portion. Og så vil jeg bare lige fylde den halvt op med vand. Cirka sådan her. Og så sørger jeg bare lige for at få rørt lidt rundt i den i løbet af dagen, og kan altid adde en lille smule mere vand, hvis det er nødvendigt. Så jeg har jo egentlig heller ikke fået noget frokost, så jeg tænkte lige, at jeg vil lave en lille yoghurtbowl. Min kæreste, om jeg ikke lige skal gå ned og handle, fordi han havde faktisk sagt, at han ville handle efter arbejde. Men jeg har lige en lille smule mere tid, inden min fætter kommer. Jeg vil som sagt gå ned og handle, og det her er mit outfit. Jeg har lavet en lille knald, fordi jeg ikke lige nåede at lave mit hår. Og så har jeg bare lige min Havaianas på, og min nye taske. Den er så cute. Så håber jeg, at det er varmt nok, fordi det er ikke så varmt udenfor. Jeg har bare lige hurtigt lige taget en langærmet på, fordi det var simpelthen for koldt bare med en top. Ja, så nu har jeg skiftet mange gange i dag. Okay, jeg tror faktisk aldrig nogensinde, jeg har vist jer vores terrasse. Så cute.
så har vi lige en lille sofa her, som Emil han faktisk har lavet selv. Hej! Hej. Vasket hår, fordi jeg skal jo til frisøren. Men godmorgen guys, vi skal på vej ind til byen nu og på café. Så følg med. Men vi har lige fået noget mega lækkert morgenmad, det var så lækkert, og en vildt god kaffe, og sidde og arbejde lidt, og nu skal vi faktisk ind til frisøren, hvor vi begge to skal klippes, så følg med. Nu er vi ankommet til frisøren, og Emils arbejde er lige derovre på os. Det er meget tæt på. Nu går vi ind. Jeg tror faktisk lige, man skal ringe på. Skal man ind der? Ja. Bare vi ikke gå ind der nu? Nej, det kører om sommeren. Nu er vi ved Sofie, og det her det er altid her, vi er inde i sådan en lille rum, der sådan er for sig sådan i frisøren. Altså, de er rimelig meget sted. De lever de bedste i skaffe. Er det fedt derovre? Langt væk fra mig. Så fedt. No. Hvor vi har fået... Emil har også fået en iskaffe. Han har bare fået americano. Nu har jeg fået glossy, og det ser helt vildt ud, som man kan se. Så nu skal de sidde her lidt, imens Emil han bliver klippet. Der er meget mere volumen også. Så er jeg færdig ved frisøren, og det er blevet så pænt. Altså hun er simpelthen så mega dygtig. Og det er blevet perfekt længde også i forhold til, hvad jeg godt vil have. Så det er så dejligt. Nu vil jeg tage hjem og lige slappe lidt af, og så have noget mad, tror jeg. Vi ses! Og venner, jeg er nu kommet hjem igen fra frisøren, og har været hjemme i noget tid faktisk. Jeg fik lige en lille smule mad, og jeg er rimelig træt. Jeg tror, jeg får min mind snart, fordi jeg er godt nok virkelig træt. Jeg tænkte, at jeg vil vise jer nogle af de produkter, som Sofie hun gav mig med hjem. Så faktisk så har jeg fået den her med hjem, som jeg swore by for meget lang tid tilbage. Men kunne faktisk ikke bruge den i et stykke tid, efter jeg fik farvet mit hår, fordi jeg tror, den var for fed til mit hår. Men nu er jeg faktisk begyndt at bruge den igen, og
den fungerer så virkelig bare. Den giver mit hår virkelig meget fugt, og det får det bare til at shine fuldstændig. Så virkelig, virkelig god. Og så en af mine yndlingsconditioner er faktisk Gloss Absolute conditioneren. Den er virkelig, virkelig god. Den giver så meget glans til håret. Men nu skal jeg prøve denne her, som jeg faktisk aldrig har prøvet før. Men hun sagde, at den skulle virkelig også være sindssygt god. Så det regner jeg med, at den er. Og så tror jeg også, at den her dufter virkelig dejligt. Ja, det gør den. Den er virkelig, virkelig god. Så det glæder jeg mig også til. Så har jeg fået deres sådan, split end serum. Den er virkelig god til, hvis ens ender i håret er en lille smule slidte og splittet ad, så kan den her ligesom hjælpe med ligesom at samle det igen. Og til sidst har jeg fået deres Anti-Frizz Glaze Milk. Den er så god også. Bare god overall til sådan styling og efter badet og sådan nogle ting. Ja, jeg overvejer lidt, om jeg skal slutte vloggen her, fordi at mig og Emil skal faktisk ud og spise her til aften, fordi vi jo har 2-årsdag, og jeg tror bare godt, at jeg vil hygge mig med ham uden at have kameraet med. Så jeg tror, at jeg vil til at gøre mig færdig, fordi han kommer hjem her om en halv time. Så er der godt nok lige noget tid, inden vi skal ind og spise, men jeg tænker stadigvæk, at jeg slutter vloggen her. Så det var mega dejligt, at I så med hertil. Det betyder virkelig meget for mig, og jeg håber, at I kunne lide den her vlog. Også nu, hvor jeg har snakket dansk. Det har jo virkelig været lidt grænseoverskridende for mig, selvom at det jo er det sprog, jeg snakker hver dag. Men ja, jeg håber virkelig, at I kunne lide den, og så håber jeg snart, at vi ses igen. Hej hej!